Vi har om den franske revolution fra 1789. Den franske revolution fandt sted i 1789. Folket de følte sig uretfærdigt behandlet af kongens enevældige magt og gjorde derfor oprør. Befolkningen var præget af den liberalistiske og nationalistiske tankegang og ønskede derfor selvbestemmelse og demokrati. I Europa står den franske revolution som den store milepæl i overgangen fra enevælde til folkestyre. Mens den amerikanske revolution havde været et oprør mod en kolonimagt, var den franske revolution rettet mod den enevældige konge og det standssystem, der undertrykte det store flertal fra den franske befolkning. Dog var den amerikanske revolution den store inspirationskilde for de franske revolutionære. I 1789 blev den franske konge Ludvig XVI nødt til at indkalde til et møde med repræsentanterne for de forskellige stænder. Kronen var nemlig i dyb gæld, blandt andet på grund af krige mod Frankrigs hovedrival, som var Storbritannien, og derfor måtte de indkalde til stændermøde, som bestod af en forsamling, som repræsenterede adelen, dernæst en forsamling for gejstligheden, samt en forsamling for de øvrige, som man kaldte tredje stand. Denne forsamling var helt domineret af højt uddannede borgere. Tredje stands repræsentanter benyttede sig af situationen og fik presset kongen til at acceptere, at alle tre grupper skulle samles i en forsamling, en nationalforsamling. Dermed havde man brudt med standsprincippet. Nu skulle befolkningen ikke opdeles i stænder, men opfattes som en fransk nation. Da der stadig var store sociale uroligheder både i Paris og ude på landet, hvor utilfredse bønder gik til angreb på adelens herregårde, blev kongen presset til at acceptere stadig mere vidtgående reformer, som denne nationalforsamling vedtog. I august vedtog nationalforsamlingen således en menneskerettighedserklæring, der var stærkt påvirket af den amerikanske. Erklæringen afskaffede med et slag enevælden, i og med at den placerede den politiske magt hos folket. Den indebar samtidig en afskaffelse af standssystemet. Adelen og gejstligheden blev frataget deres fordele, og nu skulle alle regler og love gælde for alle.